I denne film er formålet at bestemme koncentrationen af kaliumpermanganat samt at bestemme indholdet af jern i ståluld. I vores 24 brønd bruger vi A til A6 til titrering. B1 til B6 har vi en stambeholdning af ionbindet vand. Fra C1 til C4 har vi kaliumpermanganat, den lilla farve. Og i D1 til D4 har vi stamopløsningen af natriumoxalat. Her har vi taget præcis 1 ml af vores stamopløsning af natriumoxalat og puttet i A1 i vores 24 brønd. Derefter vil vi titrere med kaliumpermanganat og notere ekvivalenspunktet. Og ja, vi begynder nu at titrere vores natriumoxalat med vores kaliumpermanganat i A-rækken. Vi viser kun lige her et eksempel, hvor vi gør det i A1, men vi gør det gennem hele rækken og får dermed 6 målinger, som gør, at vi får endnu mere præcist resultat, når vi tager gennemsnittet af dem. Her kan vi se, at vores opløsning får en lidt lyserød farve, og ekvivalenspunktet er dermed nået. Vi noterer hermed mængden af kaliumpermanganat, vi har tilsat. Og ja, vi starter med at tildele oxidationstal til de stoffer, der reagerer i reaktionen. Og vi kan her se, at der er 2 kulstof på venstre side, så vi skriver 2 foran CO2, for at det passer. Og vi finder så ud af, hvor meget oxidationstallet ændrer sig før efter reaktionen for mangan og kulstof. Og vi ser på mangan, at oxidationstallet er faldet med 5. Og for kulstof er oxidationstallet steget med 1. Men der er 2 på højre side, ganger vi det med 2. Og så skal vi så have ligevægt, og derfor ganger vi med 2 for mangan og ganger med 5 for kulstof. Så passer med, at det går 10 op og 10 ned, så der er ligevægt. Og dem skriver vi så på vores forskellige stoffer. Og hvis vi ganger 2 med 5, så bliver det 10 for koldioxid. Og så finder vi så ladningen på venstre og højre side, der lige glemt 10-tallet, der står 10 derovre. Men på venstre side ser vi, at ladningen er minus 12. Og på højre side finder vi ladningen, som er plus 4. Og det giver så en forskel på 16. Der er vi 16 på plusser på, så det er en sur opløsning. Og så får vi det til at passe med antal H'er på venstre side ved at sætte noget vand ind på højre side af reaktionspilen, og det giver os så 8 H2O'er, som vi ser her. Tada! Bestemmelse af ukendt koncentration af kaliumpermanganat. Vi har massen af natriumoxalat til at være 0,281 gram, og molarmassen af natriumoxalat har vi slået op til at være 134 gram per mol. For at finde stofmængden af natriumoxalat bruger vi formlen N lige med lille m over store M. Med tal bliver det 0,281 gram divideret med 100, divideret med 134 gram per mol. Vi dividerer vores masse af natriumoxalat med 100, da vi kun brugt 1 ml ud af 100 ml til vores forsøg. Vi får derfor, at natriumoxalats stofmængde er 0,02 millimol, og vi så i reaktionsskemaet tidligere, at forholdet mellem kaliumpermanganat og natriumoxalat er 2:5. Øverst i skemaet her ser vi vores data af tilsat kaliumpermanganat målt i milliliter. For at få stofmængden af permanganat ganger vi stofmængden af natriumoxalat med 2/5, som giver 0,008 millimol. For at finde gennemsnittet af tilsat kaliumpermanganat i forsøget, lægger vi alle vores 5 data sammen og dividerer med 5, og vi får derfor et gennemsnitligt tilsat volumen af kaliumpermanganat er på 0,442 ml. For at finde koncentrationen af kaliumpermanganat bruger vi formlen C lig med N over V.
Og metal bliver det så, at koncentrationen af permanganat er lige med stofmængden af permanganat over volumen af tilsat kaliumpermanganat, som giver 0,0189 mol per liter. Vi kommer altså frem til, at koncentrationen af tilsat kaliumpermanganat er på 0,019 molær, som er meget tæt på tabelværdien, som er 0,02 molær. Og til forsøget med ståluld bruges A1 til A6 til titræring, B1 til B6 er der ionbyttet vand, i C1 til C4 er der vores kaliumpermanganat opløsning, og i D1 til D5 er der vores ståluld opløsning. Og vi starter så med at fylde vores pipette op med 1 ml af kaliumpermanganat opløsningen, som vi ser. Og vi gør lige det her lille dejlige trick med at sætte proppen af, for at vi kan få præcis 1 ml, så vi kan få et mere præcist resultat. Og vi begynder så her at titrere i A1, eller vi er så i A2 lige nu. Men i starten vil der også komme et lille lyserødt skær, når vi begynder at titrere, men det går væk igen. Vi vil så ved med at titrere, indtil vi får et konstant lyserødt skær fra titreringen. Da det så er gjort, noterer vi vores data, så vi kan bruge det til vores databehandling. Endnu en gang starter vi med at give de forskellige stoffer oxidationstal. Derefter ser vi på forskellen i oxidationstal for de forskellige stoffer før og efter reaktionen. Vi kan se, at mangan går 5 ned, og jern går 1 op. Da vi skal have ligevægt, ganger vi jerns oxidationstal med 5 og mangans oxidationstal med 1. Det betyder så, at vi får 5 jern på venstre side og derfor også 5 jern på højre side. Ladningen på venstre side bliver 9, og ladningen på højre side bliver 17. Det er en forskel på 8, og da det er en sur opløsning, skal der derfor tilføjes på plusjoner på venstre side, for at der kommer ligevægt. Vi tilføjer derfor 8 H plusjoner, hvilket gør, at der også skal tilføjes 4 vandmolekyler på højre side. Og til databehandling af forsøget med ståluld, kan vi starte med at nævne, at vores mængde af stål, vi brugte i starten, var 0,301 gram. Og så ser vi så vores mængde af kaliumpermanganat blive tilsat til vores titreringer. Vi finder så gennemsnittet af de 5 målinger for et endnu mere præcist resultat, og gennemsnittet der er så 0,536 ml. Vi bruger så vores dejlige formel N lig med C gange V. Vi ved fra det tidligere forsøg, at koncentrationen af kaliumpermanganat er ca. 0,019 mol per liter. Det ganger vi så med vores tilsatte væske, som er de der 0,536 ml, og det giver så en stofmængde på lige over 1 millimol. Og fra vores reaktionsskema før så vi, at kaliumpermanganat og jern reagerede i forholdet 1:5. Det betyder, at vi ganger vores stofmængde fra før med 5, så vi får 5,086 millimol. Vi har slået molarmassen af jern op til at være 55,85 gram per mol,
Vi bruger så vores formel, der hedder M er lige med lille m er lige med store m gange n. Så derfor bliver massen af jern i ståluld 5,086 millimol gange med 85,85 gram per mol, og det giver så ca. 0,284 gram. Da vi havde 0,301 gram i vores oprindelige opløsning, betyder det, at der er lige over 94% jern i ståluld. Konklusionen på vores to forsøg er altså, at koncentrationen af kaliumpermanganat blev 0,019 molær, og procentdelen af jern i ståluld fik vi til 94%.